Jamen, jeg hedder Tilde Rudbæk. Jeg er 36 år. Jeg har to skønne unger på 12 og 14 år, Anna og Peter. Og så bor vi sammen med min mand Claus og sammen med hans tre børn. Så vi har fem dejlige børn til sammen. Vi bor oven på vores restaurant. Det er en familieejet restaurant, vi har haft. Mine forældre har haft den siden 11. Jeg overtog den med min søster i 17. Det er en frokostrestaurant og delikatesseforretning, som selvfølgelig forhandler alle de gode råvarer, vi har i Nationalpark Vadehavet, og som vi omgiver os med hver dag. Jeg har boet på Fanø, siden jeg var 2 år gammel. Og så har vi været flyttet lidt frem og tilbage, afhængig af uddannelse og så videre, men altid endt tilbage på øen. Jeg elsker alt ved Fanø. Det er en helt fantastisk ro herovre. Det er nogle skønne mennesker, der bor her. Nu bor vi jo inde i storbyen Nordby, så det er om at komme ud i naturen, når vi er fri. Vi tager her til Sønderho og bruger havnen hernede og naturen og klitterne og spiser en dejlig frokost. Man skal tage på ferie ved Vadehavskysten, fordi det er skønt. Man sænker skuldrene, du nyder roen, du kommer ud i naturen. Du skal ud til sælerne, du skal ud og samle rav og østers og opleve alle de storslåede ting, der er ved naturen. Alle årstiderne er fantastiske at opleve her, for naturen ændrer sig rigtig meget. Og som I kan se, nu står vi i de mest charmerende områder på Fanø i Sønderho. Selvom jeg har boet her stort set hele mit liv, så nyder jeg stadigvæk en god tur i de små hyggelige gader og kigge på husene og nyde en søndag i Sønderho.